Hej og velkommen. Mit navn er Heldan, og i dag der spiller vi noget, som er blevet ret meget requestet på min kanal. Det er helt sindssygt. Det er blevet requestet, at jeg skal spille Tekkit. Så det tænkte jeg, okay. Hvis jeg skal spille Tekkit, hvordan gør jeg det her? Så nu tager vi lige hurtigt til dem, der også gerne sådan, godt vel. Så, ja, jeg kommer til at sådan 3-4 serier i alt kørende. Jeg kommer til at have Tekkit, Ark, Feed the Beast Infinity, Evolved Expert Mode, og så kommer jeg til at have Random Gaming. Jeg har planer om, at jeg skal spille med Kaja. Vi har snakket om, at vi skal spille noget Team Fortress. Så det skal nok blive meget sjovt. Det er lang tid siden jeg har spillet det. Jeg skal have fundet en tekstepack til det her. Det er da helt sindssygt. Men det er det egentlig bare Tekkit. Der er en ting ved Tekkit, som er sådan, især i den her pack, det er at det kører meget på. Wow. Er det ikke meningen det her det skulle gå hurtigere? Det går da hurtigere på den her måde. What? Vi prøver lige at skaffe sten så. Det var mærkeligt. Men den her pack her kører meget på at det kører omkring EMC. Og det vil sige at vi kommer til at skal lege med Equivalent Exchange, som er en meget stor del af modden eller packen her. Så det skal nok gå hen og blive ufattelig sjovt. Især fordi jeg aldrig rigtig har været sådan helt vildt meget i gang med Project E, mener jeg, som har den her Equivalent Exchange mod i sig. Så det kommer til at skal blive meget, meget underholdende lige at se, hvordan det egentlig fungerer. Men 2 sekunder, og så er jeg tilbage lige om lidt. Okay, så er jeg tilbage. Jeg skulle lige tjekke noget. Jeg synes, jeg spikede lidt. Jeg forstår egentlig ikke, hvorfor den her egentlig ikke er særlig god. Det er meget mærkeligt, synes jeg. Kan det så være, fordi den hugger helt? Ja. Okay, nu forstår jeg. Tak. Okay, nu... Ja, okay. Nu giver det mening. Jeg var også lidt... What? Hvad er det, der sker i den her verden? Men yes, jamen wow. Det var jeg ikke lige forberedt på. Så forstår jeg bedre. Jamen så er det jo easy det her. Life is life. Jamen så behøves vi jo egentlig ikke andre ting. Jamen lad os vi graver os ned her, fordi vi har den vane at vi skal have os et jordhus. Hvis ikke vi har et jordhus, så er det ikke en ordentlig heldannelse. Jeg siger det bare. Vi har et æble deroppe. Det vil vi rigtig gerne have op og fordi vi har masser af træer. Så det er en ting, der er ved den her modpack her. Det er, at hvad jeg er vant til inden for modpacks, og det er der ikke rigtigt her. Og med det sagt, så mener jeg sådan noget som for eksempel, nu er jeg jo vant til, der er begyndt at være immersive engineering. Der er begyndt at være, jamen altså, der er jo begyndt at være, hvis jeg så bare kunne huske navnet på modden, fordi det er sådan lidt svært at holde styr på, hvor mange mods der egentlig er. Thermal Expansion, eller Thermal Foundation, som det også hedder. Det er der ikke i den her. Så det vil sige, at vi skal køre Industrial Craft, som i gamle Tekkit. Og der er UU Matter, Red Matter, og sådan lidt af hvert. Dog så er der en anden ting, hvis vi søger Axe, som der er det her Flux Infused, som er lidt... Så spørgsmålet, hvordan får vi fat i det? Det får vi Flux. Okay, det er nemt nok. Men så er det bare spørgsmålet, hvordan vi får 3x3, når vi ikke kan få fat i hammeren. Jeg ved, som sagt, og det er også grunden til at jeg gør det, det er fordi, at der er rigtig mange, der har spurgt mig, om jeg ikke vil lave en Tekkit-serie.
Og det tænkte jeg, jo, ved du hvad? Det kan vi sgu egentlig godt. Fordi at det tænker jeg, at det vil passe sådan ret godt ved siden af den serie, jeg kører lige nu, som er sådan mere seriøs. Altså seriøst, det mener, at det ene det er sådan en virkelig svær modpack, og virkelig svært at gøre alt. Og så har vi den her sådan lidt mere goofy modpack ved siden af, som er sådan mere til, at det egentlig bare er til at hygge sig rundt i, uden at skal tænke på, jeg skal lave det her og det her, for at lave det her. Og lige pt, der kan vi stadig ikke køre Dogcraft, der stadig vores server er nede. Det jeg så egentlig sidder og tænker på, det er så egentlig at selvhosten på min egen server, jeg har til at stå. Det er lige pt. Det er en server, jeg kommer til at bruge noget sub-giveaway, eller ikke sub-giveaway, hvad snakker jeg om? Sub-server indenfor, men lige som midlertidigt, så tænker jeg faktisk at hoste den på den. Så vi kan få noget Dogcraft op og køre igen, fordi Dogcraft det er virkelig fedt. Men det ved jeg ikke. Altså sådan, det er noget jeg må finde ud af. Ellers så havde vi også snakket om eventuelt måske at købe endnu en server bare til Dogcraft. Men igen, det går hen og bliver sådan forholdsvis dyrt, da den form for server vi skal have fat i det for at kunne hoste vores server, det er ikke billigt, kan jeg sige. Vi snakker om, at serveren minimum kommer til at koste 500 kroner mindst. Men så til gengæld så bliver det også bare virkelig, virkelig fedt. Så, men vi skal grave længere ned, for vi vil gerne have fat i noget iron, for det mangler vi. Og The Division, det er noget der også kommer op på kanalen, når det endelig kommer ud i næste måned. Jeg er så hyped for det. Og det vil jeg egentlig også gerne høre, hvor mange af jer glæder egentlig til, at The Division kommer ud. Til jer af dem der ikke ved hvad Division er, så Division det er et nyt open world spil, der foregår i Manhattan. Og det er Ubisoft, der udgiver det spil. Så altså de er okay til open world. Bare kig på Assassin's Creed og det. De er gode til at malke det. Men altså jeg håber, fordi hvad jeg har prøvet i betaen, så er det så fedt. Og fisker jeg vil blive hooked ASAP. Bare fordi det er virkelig, virkelig fedt. Men nu vil jeg altså lige mine lidt videre og høre noget musik, mens vi egentlig graver videre ned her, fordi der går nok noget tid. Jeg har ikke rigtig fået minet en del, fordi det kræver, at man har mad. Og det er noget, jeg ikke har. Og der er en slime. Den vil jeg helst ikke lege med lige nu. Så det, jeg har været i gang med her nu, det har været noget udvidelse her til et madkammer-agtigt halløj. Og der venter vi så egentlig bare på dem her. Ja. Eller også så må vi lige hugge nogle oak-træer, og så håbe på nogle æbler. Og så har jeg lavet den her super flotte sti her ned til hvad jeg troede ville være et minehul. Det var det så ikke. Så når vi får noget hurtigere mining, så må vi prøve at udvide der og håbe på at vi rammer et eller andet. Det var lidt ærgerligt. Det skuffede mig lidt. Jeg håbede faktisk der var en mine, for jeg hørte lyde og sådan lidt af hvert. Og så var der ikke mere for den øks. Ja. Og her. Tilbage til tegnebrættet. Lille update. Vi er begyndt at finde kul her. Den er hvad jeg egentlig gerne have. Sapphire, jo tak. Plus vi er også ved at have fundet redstone. Vi kommer ned på et ordentligt mining level, så det er jo også perfekt. Så har jeg lige noget jeg vil spørge jer om, og det vil jeg sætte i en straw poll, fordi det er noget I skal være med til at bestemme. Og det er om vi skal putte Tinker's Construct med i pakken. Jeg ved godt det måske lidt ødelægger det med at med pakken, og det er også derfor jeg spørger jer om det er i orden. Fordi nu vil jeg lige lægge argumenterne ud. Fordi at jeg
Ja, for det første så elsker jeg Tinker's Construct. Jeg synes, det er en af de allerbedste mods, der overhovedet er. Altså, det er mærkeligt at spille uden det. Men også fordi, at jeg savner at have en hammer. Og hammeren, den giver jo 3x3 mining. Så den er jo super fed at have. Så mit spørgsmål er, vil det være i orden, at vi putter Tinker's Construct med? Så at vi ligesom, så vi ligesom faktisk kan lave 3x3 mining og gøre mining en del mere efficient. Det er egentlig bare det. Så jeg vil fyre et link til et straw poll i beskrivelsen, og så vil jeg egentlig have, at I lige går ind og stemmer. Og det passer egentlig også meget godt med, at det her det er sådan tidligt i videoen, så det er okay. Så det vil sige, at nu er vi også ved at få en del materialer her. Så lad os se. Red. Jeg mener, den hedder Project Red. Equivalent Exchange. Er den overhovedet med? Det skulle jeg da mene. Table. Yes, transmute. Der skal vi bruge en Philosopher's Stone. Der skal vi bruge glowstone. Ja, og det har jeg så intet af. Fuck. Så det... Vent. Der er 5% chance. Det vil sige, det kan vi få igennem. Ja. Gud. Nå. Jeg tænker, vi hopper tilbage op. Fordi nu burde vi være have nok til at kan begynde bygning af de værste ting og sager. Vi har dog intet dier, hvilket jeg på et tidspunkt håber vi finder, for det skal vi bruge ret vigtigt. Uden det kan vi ikke begynde at have en quarry eller noget. Så lad os lige løbe tilbage op, og så vil jeg vise, hvad vi sådan skal til at sætte i gang med her. Vi skal i gang med Industrial Craft. Og for at komme i gang med det, der skal vi faktisk bruge en redstone furnace, tænker jeg. Nå ja, vi skal også begynde at have gud. Nå, det er bare okay, super. Det er egentlig bare at dobbeltsmelte en generator. Okay. Så man kan enten lave det igennem en machine block, hvilket være umådeligt dumt. Eller, vent. Det vil så sige en iron furnace. What? Det vidste jeg ikke, man kunne lave. Okay. Jo, hvor har vi iron? Der har vi der. Lad os fyre det igennem her. Og så ellers, så lad os... så vender jeg tilbage lige når det er færdigt. Okay. Lad os få prøvet. Okay, her har vi en iron furnace. Hvad er forskellen på det? Jeg skulle gerne mene, at forskellen på en normal furnace her og en iron, det er den her. Den skulle vist være hurtigere. Okay, det går da en del hurtigere det her nu alligevel. Okay. Så vi skal for at lave en generator. For det skal vi bruge. Så lad os se. Der skal vi bruge et ME-batteri. Gud, nu skal jeg også ud og finde. Det her, det bliver tilt. Det bliver det største problem her. Det er, at jeg skal ud og finde det. Pokkers os. Jeg håber lige. Napper vi lige noget træ her, fordi nu skal vi så til at lave os en tab. Whoop. Sådan der. Gud, det er nat. Nu er der den fordel, at vi bor her i en sumpområde. Og det fede ved det er egentlig så simpelt, at mange af de her rubber trees, som vi egentlig skal bruge, de har det med at vokse rigtig meget i sumpområder. Så det er egentlig et plus til os. Plus at så kan vi egentlig også eventuelt finde noget mere mad på vejen.
For det mangler vi. Og det er ikke særlig godt. Så vi kan se herover. Der har vi en slime. Ej, der har vi faktisk et rubber tree lige her. Og wow, ja, det må du da nok sige. Nå, der. Hostile creatures. Wham. Og der har vi nogle coolinger. Nogle gange så sidder jeg sådan lidt og tænker, der er så mange ting, jeg vil add til pakken. For eksempel nu sidder jeg og tænker, at det kunne egentlig være super fedt med IC2. Nej, ikke IC2. I er der stadig ufattelig høj. At sidde og at Mindfacts for reloaded. Og sådan lidt at være, at men jeg får alt for mange gode idéer. Det er ikke godt. Okay. Der er så mange ting, jeg egentlig gerne vil have i pakken. Og jeg sidder sådan, skal jeg gøre det? Altså igen, det er noget, I må bestemme om, hvorvidt om det er i orden, at jeg gør sådan noget. For jeg tænker, det kunne være meget sjovere. Fordi, men ja, I don't know. Det tænker jeg, vi finder ud af på et tidspunkt. Lige nu, der spiller vi egentlig bare hele vanilla. Vi tager bare og hugger træerne ned, og så tager vi dem med. Okay, nu gider den godt. Sådan der, tak. Får vi også nogle rubber tree saplings. Og vi skulle også gerne få rubber wood. Det ved jeg faktisk ikke. Kan vi egentlig gøre noget med det? En barrel. En extractor. I kan se, der kunne... jeg har den fedeste idé med... med en harvester. Det er for at gøre det fuldautomatisk. Pæk. Hvorfor gør du det mod mig? Nå. 2, det er ikke nok, for det jeg skulle mene. Det er faktisk nok. Wow. Jamen, så er det jo bare tilbage. Plus der er også herovre. Jeg ved faktisk ikke, om der er noget harvesterværk i IC2. Jeg har ikke sat mig så meget ind i IC2. Wow, okay. Men ja. Det igen, som sagt, det må I være med til at bestemme. Det tænker jeg, det er en meget god løsning, at I også er med til at bestemme sådan noget vigtigt. Halløj. Så lad os komme tilbage, og så ses vi lige om lidt. Jeg fandt ud af, at jeg manglede en anden ting. Og det har jeg bare intet af. Så jeg kan ikke fortsætte, før jeg har fundet det. Pokkers. Jamen, så vil jeg egentlig bare gerne runde af og sige tusind tak, fordi jeg kiggede med. Jeg håber, I nyder den her serie, der kommer. Vi skal nok derover bag i næste episode og prøve at kigge. Men i hvert fald, mit navn er Heldan, and I'm out of here. Vi ses i den episode. Oj.